Man kan ikke stole på en pige med en lille røv. Hvad mener du med det? What the fuck? Din røv, den er stor, jeg vil have den med hjem. Hvorfor vil du have den med hjem? Altså, er du pædofil eller sådan noget? Man kan ikke stole på en pige med en lille røv. Men faktisk, så kan man godt. Kæft, hvor er du dum. Så helt ærligt. Hvad er det, du tænker på? Sådan, tænker på numse hele tiden, eller hvad? Så, what? Ja, er det sådan en her numse, du leder efter, eller hvad? Hvad fanden er det, du leder efter? Altså, hvis du leder efter numse, hvorfor kigger du ikke bare på internettet, for eksempel? Ja, det er åbenbart numser hele tiden, men ved du hvad? Jeg er slut for i dag. Like og subscribe, hvis du kunne lide videoen. Altså bare ses i en anden video.